Oh shit, flyene er tilbage. Luft under vingerne på de store maskiner. Men der er en god nyhed, og en endnu bedre nyhed. Den gode nyhed er, at det er som et limited time game mode, så det behøver ikke rigtig at forpeste den normale Fortnite-verden, vi er vant til. Den her gang, der er det bare en playlist for sig selv. Så hvis man ikke gider flyve, jamen så bliver man fri for det. Men den endnu bedre nyhed. Air Royale Challenges. Og gratis ting. Kæmpe nice. Prøv lige at se, hvad vi får. Vi får 4 forskellige raps herindefra, hvis der vi klarer de forskellige challenges. Alle sammen er ikke godt nok det nu, men de kommer løbende. Så ja, det er noget, vi lige skal leve med i 4 dage, de fly her. Men forhåbentlig bliver det et grineren game mode. Jeg har ikke prøvet det nu, men jeg satser og håber på det bedste. Det her rap er sådan lidt meh, men det her nede, det er møghamrende fedt. Og der skal vi kun spille 7 af de her kampe. Kommer til at trykke på den forkerte knap. Det er, prøv lige at se. Det der skinning, rimelig cool. Det der, heller ikke dumt. Det er, jeg ved ikke, det synes jeg er nice. Det her er faktisk også okay. Men jeg kan bedre lide, når der lige er lidt farve på. Og så det her noget, det er ret horribelt. Det er sådan, ja. Ja, det ved jeg ikke. Det kan være, det passer sammen med nogle skins, at man gerne vil have et orange gun, hvad ved jeg. Og så er det ellers bare en helvedes masse XP. Så det er meget nice. Air Royale. Lad os prøve at give det et skud. Det er godt nok i dues, der game mode, og det er vist noget med, at man flyver rundt i det her fly hele tiden, og så har man 3 liv i flyet. Og jeg er ret sikker på, at man skal have en time med til det her, fordi det bliver ret svært både at styre flyet og skyde efter de andre. Men nu prøver vi det bare lige en gang solo, og hvis det ikke virker, jamen så venter jeg på en time med, fordi man kan altså ikke ramme jorden i det her. Det er virkelig jorden er giftig. Hvis du lander på jorden i sin tid, så eksploderer dit fly, og hvis dit fly går i stykker, bum, så mister du liv, og så er du tættere på at dø. Det er der ingen, der har lyst til. Hold on, wait a minute, der er 16 mennesker i den lobby her. Det er jeg ikke sikker på er meningen. Ja, jamen jeg er simpelthen en af dem. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan man overhovedet styrer det her fly igen. Bum, man booster på space. Jeg er helt med. Det er så meget mærkeligt med, at alle virkelsen i Fortnite ikke de har en forskellig måde at styre på. Men det er vist noget med, at man flyver rundt her, og så venter man på kisterne. Jeg ved ikke, kan jeg tage dem allerede? Det kunne jeg. Jeg fik en... Når det er en bombe. Ja. Kom jeg til at skyde den der? Nå, jeg har den et stykke tid. Okay. Damn, en kiste den der. Jeg kan se en golden kiste. Yep, jeg er ikke den eneste, der havde den idé, og der var den, der tog den. Oh my god, are you actually joking me, mate? Det var min kiste, den der. Oh, no. Oh, jeg gav ham 41 damage. Later, mate. Ja, det må bare være fedt at have en teammate, der også skal skyde, ikke? At man ikke skal være ham, der skyder selv. Oh, den ene har en minigun. Okay, jeg skal væk herfra. Han har fået den minigun i det der guldvåben der. Som I kan se, så er det forskellige farver. Nu prøver vi at tage den her grøn. Den får jeg heller ikke. Godt. Vi flyver helt hen til de andre guldting. Jeg skal kraftigt med have noget bedre våben med det her grå noget. Grå pis, jeg render rundt med. Jamen det... Ja, ham der har bomber. Fedt. Lad være. Oh my god, jeg når ikke engang at få dem her. Der er 2 hernede, men skal vi ved med ham der, han bare stjæler begge 2. Den lille joinker. Ja. Lille joinker. Ikke gør det. Oh, han fløj over den. Nej, han var skæv. Oh, så er det min. Det er min chance. Please ikke skyde mig ned. Det er min chance. Legendary test. Det har intet liv. Oh, jeg fik det nye våben. Mit fly er dog rimelig dødt her. Wait, det har også et andet våben. Flyet sig. Så skyder det med laser. 200 damage. Later fly. Come on. Come on. Det har et liv, det her fly. Oh my god, så mister jeg min laser. Okay, det er noget mere end et liv. Jeg fik det. Og så får mit fly også mere liv. Sådan. Okay, så skal vi lige ned og have den lille af hernede. Au. Ja, det overlever ikke der. Yep. Det må være fedt at have en minigun. Er du sindssygt lyder fed, den her. Pow. Oh shit. Nej. Oh my god. Yeah. Jamen, det er fedt, det her. Så det der sker, når man rammer jorden. Så det var man... Ja, det var ikke en del af planen. Det var det overhovedet ikke, men... Ja, det er... Det er der, hvor jeg ikke har en teammate, og så prøvede jeg lige at hoppe ud på vingen, og så sker det der, ikke? Det er simpelthen for rødt. Åh, men hvad er der sket her med Loot Lake? Hele Loot Lake er ændret. Så for sagen, det skal vi næsten ned og kigge på et normalt game der, for det er ret svært at se i det her game der. Missionen er lige nu bare at få givet så meget skade, inden der er mit fly dør, for mit fly kommer 100% til at dø. Yep. Bum, der bliver givet noget damage. Der bliver givet en masse damage. Bam, let's absolutely go. Det var ikke engang mig, der fik killsene, altså en eller anden, der bare joinker mit kill. Hvor du fedt. Jeg er faktisk på, om jeg kan prøve det nu, tror jeg. Og jeg er ikke engang sikker på, at jeg får lov til at prøve det, fordi mit fly har intet HP tilbage. Hvorfor flyver de her ud i stormen? Hvad laver I, mate? Jeg har lige sat ind til dem. Det var det fly.
gjort. Ja, men my god, det var dem, der joinkede mit kill lige før, ikke? Ja, det kunne jeg have fået en masse liv ud af. Tusind tak for det. Ja, så det bliver lige lootlæg i stedet for, at vi kommer ned og kigger på. Og hvad har vi mere at gøre her? Det er... Ja, det er simpelthen ikke til at sige. Men vi finder lige et våben først, inden jeg har været ude med den. For jeg kunne forestille mig, at der bare er en masse maniacs, der bare retter rundt. FBI, open up. Oh, der er rent faktisk ikke lootet den. Let's go. Det ligner lidt dusty, ikke? Sådan lige umiddelbart. Men så ligner det også lidt en blanding af noget sådan noget metalbunker noget ind i midten. Der laver jeg bare lige bold statement, men uden at se nogen af filmene overhovedet. Det her, det har noget at gøre med Marvels ja, finalfilm på det der superhelte halløj. Ja, det er ikke det bedste aim, jeg lige laver det her. Yep, yep. Kunne det ikke godt ligne noget for Avengers eller sådan en anden, superhelte superskurk noget, der kommer op af jorden. Og så er det en base. Synes jeg kratte mig godt, det kunne ligne. Ja, yeah, jamen super duper, så er det det Fortnite, vi kender og elsker. Det er noget, jeg ikke udforsker det der, fordi der sidder en med en heavy sniper. Ja, men det og, og det er bare lækkert. Og prøv at være der bare lande hen på den anden side, hvis det skal være på den måde. Okay, det var helt klart tiden at lande på, det er da helt sikkert. What the hell, der er meget loot her. Alrighty then. Det virker som om, de har spredt lootet meget mere ud på den her version nu, sådan, så man rent faktisk kan lande flere forskellige steder i loot, og så sådan slippe afsted med det. Hvor før, der var det ligesom om, hvis der var man landet der, så skulle man fight alle andre i loot. Nu kan man både lande en factory, så man kan lande her, og så er det ligesom om, det er sådan to forskellige steder. Hvem er det, der skyder, når det er et påskeharden? Kan du lige lade være med det der? Altså, jeg tænker den eneste gang, da de ændrer lyden på den grenade launcher der, så har man ingen idé om, hvor der er, den kommer fra, når der er den skyder. Det skal vi næsten også lige prøve, ikke? Wow, der er ikke nogen skud. Han har også den nye af dem der. Altså, den lyder meget cool, og den ser meget cool ud, ikke? Men det er lidt et trick, det her. For det, de gjorde, det var, at de nerfede infantry riflen i sidste update. Og så har de bare givet den her samme stats som den gamle infantry rifle. Men bare med sound, så den lyder federe. Så måske er den en lille smule hurtigere på den måde, den skyder på fire rate, den er en lille smule hurtigere måske også. Men ellers så er det bare det samme, som infantry riflen var. Altså den stadig hitscan og sådan noget. Så den, det var det infantry riflen lige var en uge, hvor det var den lige var lidt god. Det er den her. Så jeg ved ikke egentlig, hvor meget der man kan bruge den til. Altså det er bare at se, hvad den skader på structures. Om den skader mere der. Så der vil lige tage en fuld bygget trævæg. Nej, så skader den kun 42. Så det er jo lidt det der problemet med den her i forhold til en normal AR, der man kan spamme væg. Så jeg tror, det eneste, den bliver god til, det er bare at sidde, hvis man sidder i en boks. Og så bare pike stille og roligt andre mennesker, der også sidder i bokse. Wait, what the hell? Er den er gået i stykker? Hallo? Hallo? Nå. Så vil jeg bare heller ikke have noget alligevel, hvis det skal være på den måde. Men sådan her ser loot lag simpelthen ud nu. Virker ikke som om, der er så mange kister inde i midten, men jeg tror da ikke, det er helt færdigt det her. Jeg er stadig i gang med at grave, tror jeg. Så man ikke der sker noget med, at det enten bliver åbnet op ind i midten, eller... Ja, det ved jeg ikke lige, hvad der ellers lige kunne ske. Noget andet fedt. Oh shit. Jeg føler også, at de har ændret det her. Er det ikke mere barket, end det plejer at være? Eller husker jeg forkert? Det er sådan, som om det er mere barket, men det ser mere smooth ud, eller et eller andet. Der sker noget. Eller også, at jeg er ved at blive sindssyg. Come on, så ram dog. Okay, bro, så bruger vi den her i stedet for. Okay, well, det var det, vi skulle bruge til at starte med. Oh, det var ingen SMG. Nej, jeg skulle nok have bygget det her, men jeg tænkte, jeg kan sagtens stå og reload, og så bare lige ramme et enkelt skud. Det kunne jeg ikke. Gæk, min supporter creator code er blevet væk. Det er løgn. Det er sagt i LP, som det altid plejer at være. Hvis der ikke hører et andet Fortnite i ny og næ, skal du lige ind i shoppen. Så er i hvert fald nogle rigtig dejlige mennesker. Så må jeg ellers have en god påske. What the fuck is going on? Okay, det her det er ikke særlig godt designet, der sidder man altså fast. Oh shit. Lille shing-shing action. Shing. Kaduk, mate. Har du prøvet det? Ja, men kun i solo. Der er det svært. Ja, det er rigtigt. Jeg prøvede også lige et game. Det er lort.
Det er rigtig lort, for man skal have en til at sidde på vingen og skyde. Ja. Jeg fik en af dem. Sådan. Det er sådan, at der er fly. Der er fly, jeg prøver at sige. Ja. Ja, jeg fik det begge to. Heat. Så de mistede et liv der. Det er minigun af Volvo. Oh, nokket en. Ej, det er noget nemmere, når man er to. Oh shit. Ja, nu er easy. Jeg kan ikke finde ud af, at man er langsommere, når man er is. Jo, der er man. Man er meget langsommere. Okay, jeg kan næsten ikke engang flyve. Har du is på? Åh, oh, shit. Okay. Det er svært at se nogle gange, når man drejer skarpt. Så kan jeg ikke se, hvor jeg skyder hen. Ned for helvede der, vi tager skade. Men det er jo et bjerg i vejen. Vi kan ikke komme ned. Kan du hen til højre? Oh my god. Alt under kontrol. Den tager ikke så meget skade af det. De andre har kun to lys tilbage. What the fuck? Og der er kun... Okay, der er et fly tilbage. Nej, okay, der er to fly, og de har begge to et liv. Ah, okay. Nej, de tager liv. Oh my god, han er laser. De er blevet ramt af is. Yep, de hoppede begge to ud. Og et fly tilbage. Absolutely. Hvordan har de stadig liv? Ja, jeg forstår det heller ikke helt. Sådan! Laser! Air Royale. Okay, det er faktisk en fed sådan, endscreen. Ej, vi glemte at synge luftens helte, da vi vandt. Det er fandme dårligt. Ja, det var da næsten ærgerligt, at folk skulle skånes for det. Jeg skal altså også lige prøve at hoppe ombord på folk. Nå ja, ja, 100%. I er absolutely heat. Det kan være, du kunne hoppe på. Nej, det er ikke. Der er nogen lige ned under os. Prøv. Nej, de er næsten for hurtige. Okay, hvordan fungerer det så? Dør du så bare og spawner på flyet igen? Ja, så ved jeg ikke, om du skal ned og redde mig. Nå. Okay, vi kunne tænke. Ja, jeg har bare ikke noget liv nu. Ja. De er lige røven på os. Okay, jeg prøver lige at dreje lidt rundt. Åh, vi er ramt af ild. Åh, shit, det går ondt den der. Au. Liv. Ja, vi dør der. Lad os flyve intet liv. Okay. Oj, du. Oh my god. Ja. For helvede, Connor. Jeg havde 19 HP, og der var ikke noget. Jamen, flyv nu frem og tilbage ordentligt, altså. Ja, jeg har prøvet. Ej, jeg er ikke tilfreds med dine pilotegenskaber, altså. Det der fly her. Oh my god. Hvorfor er der ikke nogen gode farver? Vi skal have nogle våben, kønne. Bare et eller andet. Ja. Noget grønt, noget, der ikke er en burst. Ja, sure. Grønne, det er også kun burst, man kan få der. Der er en blå her. Der er noget lille af de her syd. Ikke have den. Lad være med at tænke igennem træer, det mister vi altså her meget af. Åh ja, det er sgu da rigtig enkelt ting derovre. Okay, hvilken infantry rifle? Ja, men vi er fucked. Okay. Der er minigun under os nu. Ja, der er nogen, der er meget bedre våben også. Vi skal lige koncentrere os om lige at få bedre ting at sige her. Ja. Der er en lille en guld her. Nej, ikke kan den. Ja, det er hans. Det er hans. Det gider han ikke være en del af. Okay. Jeg har ellers læst sammen, der sidder på vingen. Okay, bedre infantry. Ja, okay, det er faktisk et kæmpe win. Okay, jeg tror ikke, vi skal flyve i midten her, så bliver vi bare focused. Der er minigun lige bag os nu. Okay, jeg skal ned ham. Ja, men vi mister meget liv selv. Fik ham. Nice. Okay, hvorfor er det så dårligt loot? Vi kommer ikke fra midten. Der. Jeg skal, ja. Hvor kom væk? Var der ikke noget liv eller noget? Fuck, jeg tror vi mister et liv meget snart. Ja, hvad der er i vores fly? Vi skal aldrig ind i midten, kønne. Nej. Men mindre der virkelig er noget, der er liv lige der. Det skal vi have. Hvorhen? Der, okay. Jeg prøver ikke at skyde på nogen, så de skyder på mig. De får det, gør de ikke? Nej, kom on. Nej, okay, op til venstre var der også liv. Fuck! Han er ikke med at skjold ham der på vingen. Nice. Jeg ved, han er ved på vingen. Sådan tager bare ud i stormen. Ja. Giv mig lidt minigun. De døde væk. Let's go! Foran igen, jeg prøver at finde på chaufføren. Jeg skal bare gå efter flyet. Ja, prøv. Ja, jeg kan ikke. Fik det. Nice. Han bugger altså, det er ham igen. Okay, jeg laser deres fly. Han, ja, okay. Bare frem med minigunnen, hvis der er. Yes. Ja. De er fucked. Det er Jens fuck, det der. Jens absolutely fuck, ja, mate. Ham på vingen, han er low igen. Fuck. Han dør der. Bare flyder. Boom. For fanden, okay, det er ung. Ja, han er hvid. Han er død. Nice. Fly, kom der. Skal det bare næse os? Let's go! Stadig 6 HP. 6 HP er en drøm. De stikker af. I er ikke meget liv, tror jeg. Kom tilbage til os. Vi vil bare gerne slås. Okay. Man lukker fanden. Der er jo nødt til at tage de andre her, der foran os. Han er lidt hvid. Okay, de er kæmpe laser.
begge to. Ja, vores fyre har intet HP. Det dør nok. Men vi har lige med. Shit. Og det er kun et liv. Og de... Ja, så det er en mod en. Ja. Og jeg læser med en del der, så det burde være... Og det er mig, der flyver. Oh shit. Skal der krat til med flyves, mate? Ja, men den gider ikke. Den gider ikke sådan der. Men det er lidt langt om at starte. Om bag dem, sådan der. Ja, ja. Og de sidder begge på vingen. Ja, jeg er død. Oh shit. Kom nu, Connor! Ja, men de skal have ikke meget liv. Ja, jeg skal lige have lidt liv der. Jeg skal døde. Nu er for liv. Oh my god. Oh shit. Liv er lige foran. Nice. Det var slow close, det der. I satte sig, det var sgu meningen af strategien, det der. Okay, nu skal jeg flyve igen. Det var ved at gå helt galt, det der. Okay, de skal ikke om bag os, fordi de har laser. Den ene døde der. Ja, lad os der er is på nu. I det, kom igen, mate. Okay, det her er... What? Så er der ingen, der er solo. Vent. Nej, han hoppede ud. Nå, han hoppede ud, han svæver. Later, mate. Hey. Okay, du er klart den bedste chef. Men hvad fanden har du så svært, hvis du skulle bare om bag dem jo? Det var det, jeg prøvede på. Og så, du var 10 minutter uden at finde noget loot overhovedet. Jeg fløj rundt, der var virkelig ingen. Og så, hvad skal jeg så noget, så blev det, der var en jøjket. Og Ellie igen. Jeg ramte på skjolden, jeg tror, den er mere livende også. Og nej, en minigun, han kan bare holde på. Der kommer en mere. Ramte på skjold igen. De er døde der. Let's go. Vi skal have noget liv. Der er is på vores. Ja, der er is på vores. Ja. Åh, der er et fly. Ja, det er lidt. Hvad lidt helvede der kunne? Jamen, der er jo is på. Jeg kan ikke styre den. Nå. Jeg kan finde noget liv. Laseren, der står på vingen. Absolutely lasered, mate. Han døde. Og han er lidt... Nej, der er en i flyet nu. Og han er lige bag os. Læser ham, der sidder i flyet. Der er fire fly hernede også. Der er lige det her liv. Joink. Og jeg har de her dårlige våben igen, oh my god. Han på vingen er low. Ja, jeg vil ønske at kunne ramme med det her. Han døde. Nice. Let's go! Det er fordi, vi også har ramt en laser og sådan. Ja, jeg laserede ham igen. Det er jo lidt op her. Jeg har laseret alle, altså det er sådan hver eneste gang, da vi flyver væk fra folk, så er de kun 30 HP tilbage. Åh, ja. Jeg må bare lige færdiggøre dem. Folk bager sig også. Fuck. Skal lige... Okay, kæmpe laser. Har det godt, jeg kan intet se. Nope. Jeg får... Kom ned for noget liv. Skal jeg skifte? Nej, bare flyve ind og tage ting og sager. Okay. Bare tage alt. Jeg kan sætte forkert knap. For helvede der. Jo, forkert knap i det. Kan lige komme ned igennem her? Nej. Fuck. Okay, vi har to liv, og der er fire liv tilbage. På de andre samlet. Det er en af livet, der er flyttet. Det er næsten dødt. Jeg kan ikke se noget. Det er død. Nice. Det fanden, er det. Bare iset. Ja, der tager vi det stille og roligt. Der kan jeg jo ikke komme væk, når vi lige fanger ham i et jerngreb der. Ja, jeg tog bare chaufføren i stedet for. Åh, shit, hvor er det derfra? Åh, der. Lige under os. Han er nemt ud på ham bagpå. Ja, jeg går lige bag ham. Ja. Ham der mis. Der er en død, ham på vingen. Men chaufføren... Nej, det dør der. Der er intet liv. Åh, fuck, de er noget redde. Der er intet liv. Recharge. Hvordan er det ikke dødt nu, det der? Sådan. Later, bitches! Okay, et fly tilbage. Hvor er det henne? Det er base. Det er over syd. Okay, what? Han ramte mig med en rocket. Intet HP i det der, tror jeg. Okay. Så er det så det bare. Jeg synes også, at jeg så noget, der var helt low. Yep. Hey! Nå, nu går det stille og roligt fremad. Åh, der er teknikken. Kan I lige lave den her? Ish. Infantry. Og de her. Der kommer sgu nogle bitches ud, hva? Vent, er det en minigun? Ah. Jeg ramte 400, 600, 800. I det, Andreas. Åh, det er død der. Nice. Ej, de skader sig ret meget, de her. Ja, det er en kæmpe laser, den der. Jeg skal gå et par skud ind med den der. Ja, han er 1 HP. Død. Det var piloten, der er svær at ramme.
Ja. Jeg ramte ham. Fik ham. Legendary lige foran os. Det er en minigun. Ej, den får de. Ja, og der er nogen lige bag os. Ja. Der er også nogen. De er alle sammen skyder bare for dem, der prøver at tage den. Ja. Dem lige bag os er interview. Jeg kan bare ikke se dem. Fik dem. Ja, okay, nice. Jeg flytter over til, så man kan få den lille af herovre. Men på den, hvis plæne stadig var med, at de havde så meget liv her i den normale game. Fuck, det ville være cancer. Et liv yep. Med... Ja, okay, det ville bare torden igennem alt. Ja, så laver vi den der på dem. Hvad så julemanden? Og jeg har et dårligt våben for. De er begge to på... De styrter! Ja, det er lidt later, mate, det der. Yep, kom igen, drenge. Der er fly over vest lige foran os. Ja. Nej, ikke lige foran os, men... Det er stadig... Okay, han er one-shot. Der er en med is. Nå! Okay, det var også one-shot. Jo, ikke? Okay, ham piloten er ramt to gange. Ja, minigun, fuck. Ja, okay, jeg går efter minigun nu. Vi skal have en minigun. Ja, det skal vi. Nå, ja. Nej, dreng. Jeg hitter dem. Ja, fik den. Han døde, ham der styrede det. Nice. Jeg ved ikke, om der stadig sidder nogen på det. Jeg kan lige vende rundt og kigge. Det er julemanden og fisken. Shit. Det er dem, der begge to hoppede af før. Intet liv for julemanden. Julemanden død. Jeg tror også, jeg headshotede fisken før. Ej, det er ikke meget liv, det der. Det er virkelig ikke dem, jeg skal skyde. Kæmpe laser. Boom. Der er en, der glider her. What the hell? Hvad fanden er du gang i, mate? Det er kæmpe laser. Okay, den foran os. Jeg kan ikke rigtig se, om han glitcher. Er der nogen bag os? Ja, er der nogen nedenunder os? Ja, den der. Er der en minigun bag os også? Ja. Ja, der skal væk. De er lige bag os nu. Fuck. Ja, de rammer også med bomber. Shit. Vi skal ud af det her kønne. Ja. Er der nogen med ild? Vi skal have noget liv. Noget liv. Hvor er der liv? Der er liv herovre. Fuck. Det var heller ikke minigun. Nope. Shit. Vi skal væk. Kønner du? Bliver ved med at flyve ind i dem alle sammen? Jeg prøver sådan at komme om bag dem, så de ikke ser os. Nej, det er tre. Fuck. Ej, det er lidt unlucky. Det er det sgu da. Levin, der er jo lige noget. Det er mange. Ja, men jeg skyder bare på den foran og så sådan, så jeg... Yep, fik ja, den. Nice. Leder, mate. vi er iset. Fuck. Flyv for helvede, der flyv. Åh, du brændte ene. Okay, nice. Oh my god, væk ham på vingen. Kan du ikke dø, tak? Han døde. Det var den sidste. Let's go! Kæmpe yeet! Og 3, 2, 1. Der.